Dejligt, de futtede jo. Bortset fra det, når vi havde fri, så fungerede Prøsløv for en ung mand, som var næsten som en slags højskole. Der var virkelig meget, meget omfattende diskussioner. Men ved stuen ved siden af os, der var blandt andet Peter P. Rode, som på det tidspunkt var en meget kendt venstreorienteret historiker og skribent, forfatter om filosofi og Indien og så videre. Og han holdt foredrag, og han holdt simpelthen regulære foredrag om Danmarks politiske historie og verdenshistorie og så videre, med diskussioner bagefter og den slags. Og han var der med til at overbevise mig om, at Mossberg-processerne var rigtige, og de der tilståelser var korrekte. Det var han helt overbevist om. Montgomery har oplyst, at de tyske tropper... Den lille Steff, han kom over revdøren op den 5. maj, og morgenen tidlig kl. 6, hvor sirenerne plagede hylde, kom han og rev døren op, og en af jeg husker, at Karen og jeg, vi var meget lidt påklædt, for vi var oppe, vi skulle jo op. Og sagde, krigen er forbi, vi skal hjem, og der stod man fuldstændig lammet.